Du se, hvad nu står der jeg live. Laver. Nu står der live stream. Kan du se, det sker lige for dig? Kan du se din kærlighed? Kald det lige, hvad du vil. Wow, der findes ingen ord, som hitler til. Kald det lige, hvad du vil. Bare kald det kærlighed. Axel, luk øjnene nu. Axel. Axel, luk nu røven.